Hvordan skifter den? Ja. Tak for ordet. Kontekstualitet eller sammenhæng, det er i høj grad en mangelvare i dansk naturforvaltning. Og derfor er det med glæde, jeg har sagt ja til at kunne sige noget om, som indledning til denne her konference, i et historisk perspektiv, for det er godt at vide lidt om, hvad det er, vi kommer fra, inden vi beskæftiger os med, hvor det er, vi går hen. Derfor har jeg tilladt mig at ændre lidt på min titel, således at jeg nu kalder den Status for William-rapporten før, under og efter. Og jeg har en frygtelig masse slides, jeg vil gå meget hurtigt gennem de første, de mest med af hensyn til læserne af den hjemmeside, der bliver etableret nu. Og hvor jeg så vil koncentrere mig om det, der oprindeligt var min titel, nemlig efter vilje. Ja. Allerede for 42 år siden, der blev den første konference, statuskonference over den danske natur, holdt vist nok i dette lokale. Det var et forsøg på at gøre status over den danske dyreverden. Hovedkonklusionen, den var, at der endnu er meget natur tilbage. Når man kunne komme til den konklusion, så er jeg overbevist om, at det var mere udtryk for naturhistorikernes tilstand end naturens tilstand. Dengang, der var specialisterne, når de skulle ud og finde dyr, så kiggede de selvfølgelig de steder hen, der vidste var de gode. Det var jo dumt at gå de dårlige steder hen. Og på den måde, så kunne en given art forsvinde fra stort til hele landet. Først når den sidste eller de aller sidste habitater var ved at forsvinde, så blev det opdaget af de gode naturhistorikere. Så derfor er det, der er typisk for den første konference her, det er, at der altså endnu er meget natur tilbage i gåseøjne, men at vores viden er alt for utilstrækkelig. Cirka 10 år efter i 80, der fik vi så en konference, der hed Status over den danske plante- og dyreverden. Der var konklusionen en noget andet. Tilbagegangen kunne konstateres næsten overalt, både med hensyn til arter og levesteder. I årene 87 til 94, der havde vi noget, der hed Naturovervågningskontoret i Skov- og Naturstyrelsen, og de afholdt hvert år en statuskonference om forskellige dele af den danske natur. Jeg har vist billeder af de resultater, der kom dernede nederst på sliden. Det er bøgerne fra de år. Og hovedkonklusionen over årene, det var at fortsat så der overvejende tilbagegang. Mest stabil er skoven, og mindst stabil synes de ferske vande at være. Så i 1994, der var så den danske stat, som følge af den havde underskrevet biodiversitetskonventionen, skulle den så komme med en status og en strategi. Og den strategi var holdt i forholdsvis dæmpede vendinger. Man var ovenikøbet lidt positiv. Man snakkede om, at tilbagegangen synes at være standset i agerlandet. Det man tænkte på, det var nok tilbagegangen af vandhuller. Den var bremset, men kvaliteten talte man ikke om. Rapporten fremhæver meget naturvenlig brug og genopretning og dynamik, og taler også om byen og genetisk mangfoldighed, altså den domesticerede genetisk mangfoldighed, noget som også var nyt på det tidspunkt. Så i 99, der var Danmark så i maskinen med hensyn til at blive evalueret. Det bliver man på tur, når man er medlem af OECD, og i 99 var der altså Danmarks tur igen til at få vurderet, hvor langt der var mellem ord og handling i den danske naturpolitik. Bedømmelsen var overvejende positivt, ikke mindst på grund af miljøbistanden. Der blev der jo givet 300 millioner hvert år til udlandet, til miljøbistand. De grønne afgifter var forholdsvis et særsyn på det tidspunkt, og den vedvarende energi var også dengang længere fremme i Danmark end mange andre steder. Men til gengæld så blev der påpeget en manglende national handlingsplan, en manglende beskyttelse af naturen på havet, en manglende integration med de forskellige sektorer herunder, ikke mindst landbruget, og en manglende beskyttelse af naturskoven. Det var den rapport, der sammen med denne her fra Naturrådet, der bestod i de år, hvor Naturrådet i sin vismandsrapport for over 2000, den rapport, der hed Dansk Naturpolitik, Visioner og Anbefalinger, anbefalede følgende, som I ser derude, ser på sliden, at man fik et klimaberedskab, at naturpleje og genopretning fik en større rolle, at man begyndte at beskytte skoven, at man fik mere dynamik, et punkt, der måske er specielt interessant i dag for dagens tema, bedre adgang, større sammenhæng, en mere klar prioritering mellem, hvad man gjorde og ikke gjorde, integration med hensyn til jordbrug og fiskeri, større borgerindflydelse og i det hele taget indtænkt naturforvaltning i en bæredygtighedskoncept. Det førte til, på den baggrund kan vi så summere op, at hvad var det så, der skete inden vi fik William-udvalget i 2000.
det var, at vi vidste mere og mere om, hvor slemt det stod til i den danske natur. De værste mangler var mangel på en overordnet handlingsplan, manglende beskyttelse af havet, manglende beskyttelse af naturskoven og en svag integration af naturhensyn i produktionssektorerne. Og en vigtig erfaring ikke at forglemme, det var, at overvågning er et must, og pleje og genopretning virker, når vi vil, og international koordinering er nødvendig. På den baggrund fik vi så Wilhelm-udvalget. Der blev sagt, ultrakort blev bedt om henholdsvis at gøre status over den danske natur, og så finde frem til, hvad der bør gøres ved den, for at status kan forbedres. Kommissoriet var at finde mål og midler for en prioriteret indsats for biologisk mangfoldighed og naturbeskyttelse. Og konklusionerne, som der var, kan man sige, var to af. Den ene, det var, at kvaliteten af Danmarks natur og biodiversitet ikke tidligere har været så ringe. Og dertil så kom der så ikke mindre end 119 anbefalinger, hvor jeg vil gennemgå de 10 mere overordnede nu. Inden skal vi dog lige lægge mærke til at huske hinanden på, at der var en del ting, som Wilhelm-udvalget ikke blev bedt om at se på, selvom det havde med naturen at gøre, nemlig hele jagtområdet, spørgsmål om adgang, spørgsmål om miljø, om bylandskabet, om de ikke-økonomiske værdier, og så blev man bedt om ikke alt for voldsomt at dublere det nationale skovprogram. Så I kan se, nogle meget væsentlige diskussioner sådan set var afgrænset fra starten af. Men der kom altså 10 overordnede konklusioner ud af Wilhelm-udvalget, som man nu vil prøve at gøre status på. Den første, det var styrkelse af naturplejeindsatsen. Og der må man sige, at med grøn vækstaftalen fra 2009, der sigter den mod at pleje de der 170.000 hektar senest år 2015. Så det er noget, der er i gang. Og det er sket for 50-60% vedkommende, men der mangler fortsat midler, prioritering og fleksibilitet. Så vi kan sige her på den første anbefaling, cirka halvdelen er blevet indfriet, og vi har haft 12 år til det. Noget lignende kan siges om sikring af naturskov og biodiversitet. Vi mangler endnu at få udtaget 4% af statens arealer, men altså man har nået de første 6. Man har indført naturnær skovdrift, men det er jo en proces, som tager mindst en træets generation, før den giver pote, og der er stadigvæk akut mangel på specifikke indgreb for at beskytte særligt truede arter i skovlandskabet. Noget, der især er aktuelt nu, når vi diskuterer, om vi skal opfylde biodiversitetskonventionen og ICI-aftalen, der siger, at det skal være, at tilbagegangen for de sjældne arter skal være ophørt over 2020. Naturhensyn i landbrugets tilskudsordninger, det er et svært område at overskue, men der er sket en hel del i forbindelse med landdistriktsprogrammet. Vægten er lagt inden for Natur 2000, så vi har altså den der proces med, at vi er ved at få udviklet 2 slags landskaber i Danmark. Natur 2000, det er der, hvor naturen har det relativt godt, og udenfor, der snakker vi ikke så meget om den. Midlerne er stadigvæk utilstrækkelige. Bufferzoner omkring særlig sårbar natur. Ja, det er et af de steder, hvor der virkelig er sket noget, og hvor der har været meget en diskussion her i de sidste par år, selvom den mest har gået på spørgsmål om adgang i beskyttelseszonerne. Men husdyrbekendtgørelsesloven, den indførte en 300 meter reguleringszone, som selvom den er blevet lemfældigt administreret mange gange, alligevel formentlig har haft en stor betydning. Og tilsvarende, den har fokus inden for Natur 2000, men den har ikke de små områder udenfor. Og så endelig så har vi fået indført med vandmiljøhandlingsplanen, for vi indført 10 meter brede dyrkningsfri randzoner. Så i høj grad kan man sige, at det er et af de punkter, hvor der faktisk er sket noget. Etablering af nationale naturområder, ja, det er hele nationalparkdiskussionen, hvor vi har fået 3 nationalparker, men man kan græde over så lidt, der er sket i dem, men de er dog blevet udpeget. Der er en række andre af dem, der blev peget på af Wilhelm-udvalget, som ikke er blevet til nationalparker, i hvert fald ikke endnu. Og finansieringen er fortsat meget svag, og så har vi den her proces, en af grundene til, at den kører så langsomt, det er, at landbruget reelt har vetoret. Mere natur i omkring vandløbene. Ja, vandløbene var dem, der allerede i 1971 var dem, der bedst kunne dokumenteres med hensyn til deres ringe tilstand. De er altså også kommet på tapetet her, og der er faktisk sket en hel del, som er skrevet her, selvom der også er store betænkeligheder, specielt den meget rustikke måde, hvorpå vandmiljøhandlingsplanen nu er kommet til at se ud på. Men der er sket noget, som I kan se også på det her slide. Så også den, vil jeg sige, den giver cirka halvdelen af målet er blevet indfriet.
Så er der det store nulområde, hvor der stort set ikke er sket en skid. Allerede i Vilhelm-udvalget, der var der en underlig nølen omkring, hvad man skulle gøre ved havet. Der stod der, at man forsøgsvis skulle se på 1 til 2 områder og udpege dem som mulige nationalparker. Og det tog meget, meget lang tid, for der overhovedet er sket noget. Og der er stort set ikke sket ret meget andet end det, der står her. Der er kommet udefra et havstrategidirektiv fra Bruxelles. Vi ved ikke rigtig, hvor meget der kommer til at ligge i det. Danmark har dog udpeget en hel del Natura 2000-områder til havs, men der er endnu ingen marin nationalpark udpeget. Og vi har dog fået lavet et stenrev op ved Læsø, og der er beskyttelsesområder omkring de andre rev og blødbund på vej. Billedet her viser de nationalparker, eller de områder, som er anbefalet til at være nationalparkområder til havs af de grønne kontaktudvalg. Så er der naturovervågningen. Det er de områder, hvor der trods alt er sket noget, selvom det stadigvæk er alt for sporadisk. Så er der naturkvalitetsplanlægningen. Der er der også sket lidt, men ikke meget. Og det, der er det underlige ved den planlægning, der foregår, det er, at den er frivillig for kommunerne, om de vil benytte systemet eller ej. Jeg har aldrig helt forstået, hvad det er for et demokratihensyn, man skytter, når man lader kommunerne selv vælge, hvad det er for en løsning, de vil have på de overordnede nationale naturforvaltningsproblemer. Og så en national handlingsplan for biologisk mangfoldighed. Ja, den værste skade, eller tilbageskridt, skete omkring årtusindskiftet, hvor man med den nye regering i 2001 afskaffede den rullende strategiske miljøplanlægning, hvor man vekslende fik udgivet tilstandsrapporter og så miljøpolitisk redegørelse i sådan et vekselspil hver andet år. Det er blevet opgivet, og siden er amterne blevet nedlagt, og regionplanerne er blevet usynlige, kogt ind i kommuneplanerne, og der er ikke udarbejdet nogen national naturhandlingsplan siden 2004, men det skulle siges, at en tilstandsrapport nu er på trapperne. Efter der har vi så haft alle disse fantastiske møder, som vi har det 12 dage i rækken her. Her har jeg taget et billede af de første rapporter, som jeg kunne finde. I 2011 der kom det grønne kontaktudvalg med en rapport, som er ret vigtig. Det er et meget omhyggeligt arbejde. Den oplister i sin konklusionskapitel en lang række andre rapporter, der er kommet siden Vilhelm-udvalget. 9 af rapporterne de viser alle sammen, at indsatsen stadigvæk er utilstrækkelig, at vidensgrundlaget lige så, at naturen er i tilbagegang og tilstanden dårlig. Så der er rigtig god grund til, som vi i dag, at tænke langt, bredt og nyskabende. Og endelig så har vi jo Natur- og Landbrugskommissionen. Den har talt og kommet med anbefalinger og efterlyst klare mål og strategier for naturen, national naturnetværk, en national naturfond, en bedre arealbeskyttelse og naturpleje som driftsgren og mere natur. Nu venter vi så bare på, at den bliver implementeret. Tak for opmærksomheden, og tak til Knud Winterfeldt og Jørgen Primdahl, som har hjulpet mig med input til at lave dette slide. Og tak til jeres opmærksomhed.